Nå, vi kom hjem og fik noget at spise, sad lidt at hygget og slog mave og alt hvad der minder om, og besluttede os egentlig for at komme ud igen, fordi klokken den er været 11 lige nu. Vi bliver en lille smule presset i morgen, vi tænkte, at den tandrem skal skiftes alligevel, og vi kan godt komme ind på værkstedet alligevel, så hvorfor ikke bare hoppe herud en tur, og så få skiftet tandrem med det samme. Så vi har en 3-4 timer foran os nu, jeg tænker, at jeg lige gerne vil have det med på video, bare noget af det, som quote-unquote dokumentation, og så har vi det det mindste, så here goes, tandremskift. Så det der skal være tandremskift, er gået ind og blevet til alt muligt andet. Nu er vi i gang med, vi har lige stripset. Så vi har klippet en hel masse strips op, som der nu er i sådan motoren for alle mulige kabler og alt hvad der minder om. Og nu er vi nået til et punkt, hvor vi tænker, at vi sætter udstødningen op. Så det gør vi lige nu. Så er det gjort, og så skal vi ikke tænke mere på det. Og når det så er gjort, er det så tandrem, så er det tandrem. Fem mere. Lad os få udstødningen på. Og udstødningen er på! Hele vejen ned. Det siger jo til, vi har min inspektør, min nevø. Helt randomly, klokken lort om aften, natten. Er du så tandrem nu? Ja. Er det det? Ja. Jeg glæder mig, jeg ved godt, man ikke må sige det her, men nu siger jeg det altså lige alligevel. Når den her bil, den er, har været igennem syn, så ryger den her. Fordi, hvis man nu endelig går hen og bruger så mange penge på en udstødning, ikke? Noget så fancy som BSR, som jeg har hørt, var mega nice inden for Volvo. Så skal det fem års lyde noget, og det gør det virkelig ikke lige nu. Jeg er ret sikker på, hvis den her, den lige bliver fjernet en gang, så vil det lyde meget bedre. Hvis der er nogen, der er i tvivl om, hvordan en tandrem ikke skal se ud. For det første, se om vi kan få den til at fokusere, når den zoomer helt ind. Det gider den ikke. Selvfølgelig gider den ikke det. Kom nu, kamera. Det kan man ikke se. Nå. I hvert fald, det er fordi, jeg vil gerne vise jer, at den er mør. Det er ikke helt nemt at se, medmindre man kommer tæt på. Men lidt løs er den der i hvert fald. Og det er vist heller ikke helt meningen, at det skal være det. Så det var måske også den bedste løsning. By the way, uærlige sælger, der siger, at tandrem blev skiftet for 15, 20, 30.000 km siden, eller hvad fanden det nu var, han sagde. Damn you. Damn you. Sådan er det. Jeg ved godt, at jeg ikke lige filmede det, men vi har haft bilen startet en gang til, bare lige for at være sikker på, at det hele er, som det skulle være. Vi satte lige udstødning på. Den går lidt smule udjævnet i tomgangen lige nu, men det er fordi, der er kommet en ny motorstyring til en anden motorstyring til en anden motor. Så den skal nok lige have lov til at stå lidt. Og lige læse nogle nye værdier, men vi kan ikke rigtig holde den tændt i mere end 5-10 sekunder i gangen, fordi, hvad hedder den, servopump? Den har ikke rigtig noget olie i sig, og der er heller ikke noget vand i, så det er selvfølgelig også en vigtig faktor, kan man kalde det. Vi giver det forsøg mere. Jeg optog lige det her, men den gad simpelthen ikke gennem det, så nu prøver jeg igen. Vi har fået tandremmen af. Og vandpumpen for den sags skyld, nu har vi så ikke lige noget lys lige pludselig, for den løb lige, så lige tør. Jeg ved ikke, om man kan tyde det, men vandpumpen er nede af, remmen er af, og alt er markeret op naturligvis, så vi rent faktisk kan se, hvordan hjulene skal sidde. Og det er jo fantastisk, og det hele, hvis man lige... Jeg er mig, og den her Volvo er besat, og det er den. Det er tandremmen, vi har fået til den her bil, og det er to tænder langt, om man vil. Og det er selvfølgelig også fint nok, det fejl kan ske. Og det er fantastisk, fordi jeg kan jo egentlig bare refundere det her. Jeg er jo mig, og jeg kan simpelthen ikke finde kvittering, som jeg fik for 6 timer siden. Nu gider vi ikke mere. Vandpumpen er ude, tandremmen er ude, alt er klar til at blive monteret igen. Jeg ved ikke rigtig, hvad der er med at sige til det. Det er kaos. Men klokken er 2, og jeg vil gerne hjem og sove, så vi kommer tidligt op i morgen og kører til Aalborg og få styr på det skiværk der. Vi er tilbage igen i morgen. Noget helt sær og aldeles forfærdeligt, det er lige sket. Jeg har lige været ude og køre den her. Så skal vi fandme ud og køre top 3 drømmebil, chat. Må jeg sidst gerne få den, dude? Så jeg ønsker, om du er over for den. Are you kidding me, dude? Ej, jeg potter mig lige nu, mit hjerte hammer. Er du bundseriøs? Jeg kunne f***e, at jeg er nervøs, mand. Hvad mener du? Det er vildt lidt top 3 drømme at køre rundt i sådan en her. Kan vi ikke bare hæve den 5 mm, dude? Nej. Bare 5 mm. Det er en oplevelse, dude. Det glemmer jeg. Det er en oplevelse, jeg simpelthen glemmer, hedder det vel? Det er en S13, CR18, og der er nogle af jer, der kender mig, alright? Det er måske ikke alle, men der er nogle af jer, der kender mig.
Og I ved, at jeg har en top 5 af biler, drømmebiler, kald det hvad I vil. Og den her, ser jeg også for frakofangeren, det er en god historie bag. Det er Hans Lavn, en af mine drømmebiler, S13, S15, den naturligvis Supra, en R34. You know how it is, men jeg har lige ude at køre i den her. I'm broken inside, fordi jeg ved, jeg højst sikkert aldrig kommer til at eje en. Fordi den bil, jeg ser i Danmark lige, Peter, koster 70.000, og den kan ikke engang køre. Gå ud til Skidwork, for lige lad mig prøve at køre den. Er min næste? Lilla? Hallo? Det er formentlig det sidste dag i dag. Vi har Lazy Rig her, vi har Skidwork her. Thea er på besøg, og Chok er som altid tasty treat. Undskyld. Nej, jeg er bare Thea. Det er fint. Og Chok, han er i fuld gang med tandrem lige nu. Jeg er fast inventar. Du er fast inventar efterhånden, ja. Han er faktisk i gang med vandpumpen. Vi er basically ved at være der. Det her, det skulle gerne være sidste dag. Det her, det skulle gerne være det sidste, der skulle på. Fingers crossed, der er ikke flere ting, der lige pludselig kommer op og siger hallo. Skal I ikke også lige fikse mig? Vandpump, tandrem, trækaksel, bremser, kølesystemet, udluft, ud og køre. Ja, ja, ja. Krydser vi alt, hvad der kan krydses for. Jeg glæder mig. Jeg kan ikke vente længere. Jamen, jeg går i seng. Jeg går nat, du. Nu ved jeg det mindste, hvad jeg skal gøre. Jeg ved ikke, om I ikke kan se, fordi der er kommet låg på, men der er tandrem på. Den er monteret og justeret, og alt, hvad det skal være. Vi skal have de her to beholdere monteret. Lige så når de er monteret, så kommer motorstyring på. Og så er vi teknisk set færdige, fordi... Og så mangler vi også lige bremserne foran, men de kommer også på. Det eneste, der så er tilbage, potentielt, det finder vi ud af, når vi lige har trillet en lille tur i den, det er... Den har måske brækket højre trækaksel. Heldigvis så har vi en udenfor, men vi har ikke noget gearolie. Jeg vil gerne komme udenom og skulle gøre det i morgen. Så hvis trækakselen ikke lyder slem, når vi rent faktisk får den ned, så gider jeg ikke skifte den lige nu. Hvis den lyder slem, er der også en dag i morgen. Men lad os nu lige krydse fingre for, at det er ingenting. Lazy og Tasty, de er ude at handle. Serviceæske, en eller anden beholder. Kobbel den her på, kobbel rem på, kobbel motorstyring på. Så er vi næsten klar til testkørsel. Det bliver major spændende. SD-kortet er fucket op. Det er mit fucking kamera, det bliver væk for 10 sekunder. Men det er der for stolen. Træt, det viser dig, det er også bare, jeg hente. Det er ikke skønt for min selfie-ting. Ej, jeg vil blive fed. Jeg joker ikke. Jeg har taget lidt over 10 kilo på under et år. Se, han laver noget. Yay, han er fedt skruet motoren sammen, jo. Er vi klar, chat? Det lyder stort bedre. Åh, det er plastikken. Bare start den. Bare start den. Hvilken plastik? Det er plastikken, der er ikke lige så rigtig til at gøre den nu. Hvorfor? Chat, den kører. Den starter, og alt muligt. Succes, chat. Indtil videre. Det er fandme vildt, det her. Det er 10 ud af 10. Kom nu, chat. Lad os nu få noget kæmpe hype. Der er puls. Hun trækker vejret igen. Ja, jeg vil ikke kalde det et mirakel, fordi Chok er dygtigt, chat. Men det er et mirakel, hvis han kører ud herfra. Det finder vi så ud af. Det afhænger af trækaksen. Jeg har lyst til at prøve at tage gear. Jeg ved ikke, hvor meget kameraet har filmet, for det der med fejl på... Men jeg bliver altså lidt svimmel af at være herinde. Vi er fuldstændig gasset til. Men i tilfælde af, at den ikke filmet, så har jeg det i hvert fald for streamen her, som står lige der faktisk lige nu. Bilen starter. Bilen tager gassen. Bilen kører ikke, men det er fordi, der ikke er noget hjul på. Men den lyder fint, den lyder sund. Der er ikke noget umiddelbart. Jeg er en lille smule hyped. Jeg er en lille smule håbefuld. Jeg vil bare gerne have den ud at køre. Der er en overløbsventil til køleren, som lige skal have en slange. Det er derfor, den har smidt lidt væske herovre. Det gik lidt for sagt med at hælde vand i. Som sagt igen, så har vi et lille problem med trækaksen herovre, men den skulle gerne kunne køre med det. Bare lige have bremserne på, hjul på. Og så kan vi få en lille testtur, før vi skal hjem og snart få noget mad. Jeg kan ikke mere. Gider ikke mere. But we're doing it, though. We're doing it! Jeg fik aldrig afsluttet vloggen i går, så nu forklarer lige hurtigt, hvad der sker. Chok, og han er i gang med at pille trækaksen ud, fordi vi fik nemlig bilen ud at køre i går. Eller, vi fik den i hvert fald startet. Vi fik udluftet koblingen og alt, hvad der minder om. Men trækaksel løn har brækket sig. Så den skifter vi i dag. Yeah. Og så skal vi gøre rent, og så skal vi udlufte koblingen yderligere. Og så skal vi ud og testkøre. Men lige for nu, der står den på, at alt det her... Ved du hvad, hvis vi gør sådan her. Alt det her, det bliver renere nu. Og lige med det her, så har vi gjort vores stykke her. Der er sagt nogle små ting, der ligger flyder, det her, det skal på bilen. Der er noget værktøj, der lige skal pakkes sammen. Der er noget skrald, der skal smides ud. Herfra, der skal vi have den her ind. To mand alene over den her. Det bliver fandme spændende. Og den kan ikke rigtig køre selv, fordi trækakslen ikke tager fat. Trækaksel, udluften ind, testkørsel. Og det forklarer, hvorfor den ikke gjorde, når den kom i gear. Trækakslen er ude, den anden skal ind lige om lidt. Vi er det nette sum er lige omkring 10 minutter fra en testtur. Kan tage 20 minutter måske. Exciting stuff. Så er vi ude på den første testkørsel. Den er i bakgear, håndbremsen er nede. Og der bliver koblet ud, og den ja, på egen drivkraft. Ja, det er fint. Vi tager sgu lige resten på streamen her, for jeg er vældig tom strøm. Ja, det skal virkelig spores. Jeg ser ikke forvirret ud, jeg ser bekymret ud. Der er forskel. Jeg kan se, der er traction control lampen igen. Weird. Ingen turbo. Ingenting. Jo, den gør, som den skal, men den er i nødprogram. Vi skal lige have en tester på og lige slette alle fejl.
men den kører. Hvad var det? Hvad var det? Hørte du det ikke? Jo, hvad var det? Der gik den ud. Den gik ud? Og hvorfor gik den så ud? En trykslange. En trykslange. Ja, der er et eller andet, der mangler. Det kunne også godt være de der relæer der, der driller lige nu. Nej, det plejer ikke at gå ud på det. Bare lige lem den tilbage, så er det roligt. Det er en trykslange. Jeg tror, du ikke har sat slange ordentligt på ved turboen. Ja, jeg tror også, det er en trykslange. Det kan godt være, jeg kan spænde den ordentligt på. Jeg rykker eller siger den. Den kører, som den skal. For nu. Den er hoppet af. Det var hoppet af. Det var turboslangen, der var hoppet af. Det er en god nyhed. Det er mig, der har spændt den. Det er ikke dig. Så that's all me, chat. Det var, right. var fjælde. Jeg spændte den, og jeg rykkede og gjorde, og den bevæger sig ikke en millimeter, men vi kan ikke rigtig noget længere herfra. Chok, we did it, my dude. Du får lidt high five her. Bilen den kører. I min verden, der synes jeg, det lyder lidt som om, at turboen er ud til, men det er ikke noget, jeg gider tage mig af lige nu. Den kan starte, køre, bremse, ABS, accelerere, alt hvad der minder om. Og for nu, der er det meget super fint. Så jeg har fået nok nummer, jeg vil have bad. Det sidste herfra, det er, at jeg kommer til at køre bilen hjem. Det er det nummer 2 batteri, der er løbet tør, så jeg vil gerne sige tusind tak for denne gang. Tusind tak, fordi I kiggede med. Hvis I ikke har gjort det nu, så tjek lige Chok Like 2. Der kommer et link under streamen ude på Twitch. Han livestreamer lige der. Så hedder jeg Fjellefar på Snapchat, Instagram, Facebook og Twitter. Det kan være, der er en enkelt video mere tilbage af den her serie, men lige for nu, der runder vi den her herfra. Tusind tak for denne gang. Tusind tak, fordi I kiggede med. And until then, så må I have det godt derude. Hej, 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 hej. Hej. Du vil ikke sige noget? Nej, jeg vil ikke sige noget. Det er okay. Okay. Bilen kører. Woo! Nej. Den kører. Det kan man se, mand. Den kører. Den leder med det. Vi er i live. Okay, hej hej.